Vi skal have illustreret her, hvordan Birkelunds ribbescene er meget nem og funktionel at klappe op. Vi har her en sikkerhedsmekanisme, og efterfølgende så er det simpelt og enkelt at tage 2 træk i åbningslågene her. Vipper støttebenene ned, og den første sektion er på plads. Det samme gentager vi af med sikkerhedsbroen. Lidt træk. Lidt med støttebenene. Og som I kan se, er det meget nemt at komme ned. Efterfølgende har vi en god og funktionel scene her. Meget stabil. I den lille sal her er der også kommet bomtårner. Nemt lille system her, som så fast. Klar, sætter stopkilderne i for at stabilisere. Og det samme med modsatssiden. Og så er det gode gamle traditionelle bomsystem klar til brug her. Der er en tår mere, man kan tage ned og have noget at gøre til.